Hej og velkommen til. I dag vil jeg tale lidt omkring kikkerttallene, altså de her tal, som står i forbindelse med alle de kikkerter, vi har i programmet. Der står 2 tal, og vi får næsten daglig henvendelse fra folk, som ikke rigtig forstår betydning af, hvad de her tal de egentlig angiver. Så er du også en af dem, der ikke helt forstår, hvad det er, at de betyder, så følg med her. Når vi taler om håndkikkerter, så er der altid 2 tal, som står benævnt i forbindelse med de her produkter. Det kunne være 8 gange 42, det kunne være 10 gange 32. Og lige nu der skal vi lige tale om det første tal, som altid står ud for kikkerten. Det kunne være 8, det kunne være 10, det kunne være 12, nogle gange også helt ned på 6. Og det angiver, hvor meget kikkerten den forstørrer. Jo mere den forstørrer, jo tættere får du selvfølgelig billedet på, eller det du ser på, om det er et dyr eller en fugl. Men det man skal være opmærksom på, det er også, at jo mere kikkerten forstørrer, jo mere snævert bliver det her synsfelt, som man ser igennem. Så derfor så anbefaler vi faktisk typisk, hvis man skal bruge sin kikkert til all-round brug, at man tager en 8 gange forstørrelse, for der får du et bredt synsfelt. Tingene er godt nok lidt længere væk, men man får også en meget rolig kikkert, når man står med den. Fordi det er sådan, så jo mere kikkerten den forstørrer, jo mere urolig bliver kikkerten også at holde stille. Så når man kommer op i 10 gange forstørrelse, eller op i 12 gange forstørrelse, så skal man altså have en rolig hånd, når det er, man står og bruger kikkerten. Fordelen er selvfølgelig, at vi får det billede rigtig tæt på, det som vi ser, om det er dyr eller fugl. Men ulempen er altså, at den kan være noget livlig at stå med. Så all-round brug, der siger vi gerne, at det skal være 8 gange forstørrelse. Er man en øvet kikkertbruger, eller er man jæger for eksempel, så kan man altså godt gå op i 10 eller 12 gange forstørrelse, hvis man er sikker på, at man kan holde kikkerten stille, og man er indforstået med, at man får det her snævre synsfelt, og det kan være lidt svært at finde de ting, man godt vil se på. Det næste tal, vi skal tale om, det er det bagerste tal. Det angiver lysåbningen på kikkerten, altså størrelsen på frontlinsen, som vi kalder det herude. Det er angivet i millimeter, så det tal, der kan stå som det sidste tal, der kan stå 25, der kan stå 32, 42, helt op til 50 eller 56, eller som i det her tilfælde, helt op på 80. Det sidste tal, det angiver som sagt frontlinsediameteren, altså hvor stor frontlinsen er herude. Og man kan sige sådan generelt set, at jo mindre frontlinsen er, som i det her tilfælde, hvor den er helt nede på 25 mm, jamen jo mindre lys kommer der selvfølgelig også ind i kikkerten, men fordelen er, at jo mere kompakt bliver kikkerten også, og mindre bliver kikkerten. Jo større frontlinsen bliver, jo større bliver kikkerten også rent fysisk, og den kommer også til at veje mere selvfølgelig. Men skal man bruge sin kikkert i skumring eller i meget dårligt vejr, så er det vigtigt, at man får så meget som muligt lys ind i kikkerten. Og så skal man altså op og vælge en kikkert med 42 mm lysåbning. Her har vi en på 50 mm. Den her er den lidt ekstreme model, hvor vi er helt oppe i 80 mm, og den bliver kun brugt til stjernekig osv. Men hvis man skal have en håndkikkert, hvor det er vigtigt, at man kan bruge den i skumringen, så skal man altså op og vælge en kikkert med 42 mm eller 50 mm lysåbning, frontlinsediameter. Er man okay med at skal bruge den mest i dagslys og ikke har de store behov for at skal bruge den i skumring, så kan man godt gå lidt ned i lysåbning, så kan man gå ned i det, der hedder 32 mm. Man får en lidt mere kompakt kikkert, og man kan gå helt ned i det, der hedder 25 mm, hvor man begynder at få det, som vi betegner som lommekikkerter, altså som nemt kan ligge i lommen. Her der skal man selvfølgelig være opmærksom på, at lysindfaldet er ikke det samme, som i de store kikkerter har, men igen, skal man mest bruge den i dagslys, så kan det være lige meget, så kan det være bedre at gå lidt på kompromis med lysindfaldet, men derimod få en kompakt kikkert og en kikkert, der ikke vejer så meget, som er nem at have med på tur. Så det bagerste tal angiver frontlinsediameteren, altså størrelsen på den yderste linse, hvor meget lys der kommer ind i kikkerten. Jeg håber, du blev lidt klogere på, hvad de her kikkerttal de betyder. Har du stadigvæk nogle spørgsmål, så er du hjertens velkommen til at ringe eller skrive til os, så skal vi gøre alt, hvad vi kan for at besvare dem. Tak fordi du kiggede med, og rigtig god dag.